klassen er allerede afgjort i firehjulstrækkerne, hvor der simpelthen er så få deltagere, så det ikke har været muligt at køre en fuld klasse igennem, og dermed ved vi allerede, at manden med nummer 713 her, det er Kim Hansen i den lilla Audi A4, han er absolut hurtigst. Men vi kan gerne se ham køre i løb, fordi det er ganske spektakulært, når Kim Hansen han starter her. Og Kim Hansen, ja, det ser fuldstændig vanvittigt ud, han starter. Bilen den hopper simpelthen voldsomt, og flere gange har vi påstået, at det var en skidt start, men hver gang han har hoppet ud af starthullerne her, ja, så har han stadigvæk præsteret bedre og bedre tider, så lad os nyde Kims løb. Og derovre har han faktisk ganske besøgende. Til den kører han lidt fra side til side. Og han synes, han skulle lave lidt showkørsel her. Det kan i hvert fald ikke blive nogen specielt god tid for ham, men ikke desto mindre. Han er altså allerede vinder. Han har simpelthen ikke nogen konkurrent her længere. De er på sammen alle sammen. Og tiden 16:85 vidner om, at ja, han tog måske frem en kop kaffe på vejen dernede af. Tillykke.